Hvad for noget? Jeg tænker på det. Det er da månen, vi kigger på. Månen? Ja, månen. Når jeg er sammen med en pige, og det betyder noget, så tænker jeg altid på døden. Du bliver ved, hvad? Hvad hedder du forresten? Anna. Og du? Paul. Det er noget underligt noget, det med døden. Jeg er nok mere end almindelig varm på dig, Anna. Det var slet ikke meningen. Det gør vel ikke noget. Jeg ved ikke. Vi måtte sætte os, fordi vi gik så dårligt sammen. En kærlighedssti er beregnet til andet end at gå på. Men også til at gå på. Lad os forsøge igen. Spild af tid. Kom. Jamen, vi skal da ikke gå hele natten. Kom nu. Vi skal da ikke gå hele natten. Frem, kommer vi da. Hvad er problemet? Lige til. Du tager for lange skridt. I forhold til hvad? Til mine. Enig. Se, med dine øjne tager jeg for lange skridt. Bare kort dem ned, så er vi i takt. Okay, du skal gerne prøve. Vi er i takt. Vi er i takt. Det går bare ikke. Men det gik da udmærket. Inden 5 minutter havde jeg krampe i låren. Jeg får ødelagt mine lår så små skridt. Mund ikke det snarere ond vilje, du får krampe af. Jeg tror, det er ond vilje. Må jeg lov? Må jeg lov? Værsgo. Tak. Du tager for små skridt. Jeg tager de skridt, jeg altid har taget. De skridt, jeg er født til at tage. Det samme gør jeg. Røv. Lange skridt kan altid kortes af. Korte skridt kan altid gøres længere. Løb.
syg. Han er skør. Hold dig fra ham. Fuld af han vel også. Hvad er der galt, du? Selvmord, ulykkelig kærlighed og så her med livet. Jeg vil ikke blande sig i noget. Nå, hvor var det, vi kom fra? Jeg gider ikke det med skridtene mere. Det små skridt ikke lige så godt gøres større, som store skridt kan gøres mindre. Et helt franskbrød kan skæres over, så får man et halvt. Men du kan ikke få et helt franskbrød ud af et halvt. Farvel alle sammen. Farvel alle sammen. Der er ikke over en halv meter dyb. Håndvasken derhjemme havde været lige så god. Jamen, vi må se at få ham op. Ud med dig. Nye sko på. Afsted med dig. Jamen, så gør jeg det. Det er ikke. Det skal nok. Først må vi have det i orden med skridtene. Altså, små... Hold op! Jeg vil ikke høre mere om de skridt. Nå, du vil ikke samarbejde. Er det sådan, jeg skal forstå det? Du vil ikke bøje af? Jeg går. Jeg er gået. Du er også skør. Men du lidt ikke. Lad os nu prøve. Altså, jeg forkorter lidt, du forlænger lidt. Jeg kan overhovedet ikke være tale om, at jeg tager andre skridt end dem, jeg altid har taget.